flasker. Vi har mange kvaliteter, vi plejer, vi sejrer. Aflæser de termometer, vi får beredt på at tage blod i flere liter. Vi er meget søde, til vi lægger det katet. Når du kommer ind og spiller, kan vi love, der er ret. Sengen er ret, og syngelandet ligger fedt. Udstyret er sterilt, og sproget ikke profant. Der er spritservietter, spritservietter. Vi lægger dit drop, fylder den op, vasker din krop og vækker dig til liv, hvis du får et hjertestop. Træk i din strop, så kommer vi og hælder varm kaffe op til tip-top. Det vi gør, det hip-hop, tiktok. Det er stik nok, spørgsmålet er, om vi er kvik nok. Vi kunne gå i flip-flops, men det vi gør, det hip-hop. Så kick up, mon ikke vi har hylde drik nok. Her, lad mig hælde op, så får du vand nok. Vi laver skriverier, når vi drejer dig. Arbejder og skænderier, og vi grejer dig. Vi ruder både på dine grublerier, og vi måler og vejer dig. Hjælper med et brækket arm, hvis nu du har kvaret dig. Vi kan hoppe i anestesi for at få en farlig dukkert. Vi lægger dig på bordet og slår dig med vores smukkert. Det er vores måde at sige, når narkose på tæmpe krukket. Vi tæller ned fra 10, og så er lyset slukket. Det er bare dig og mig, girl. Så lad mig tage dig med til the sky, girl. Lad mig give dig noget, lad mig give dig noget, only sweet blind, girl. Det er bare dig og mig, girl. So let me tell them into the sky, girl. Let me get another, only see you fly, girl. You find out my girl. So let me tell them into the sky, girl. Let me get another. Vi løber hygiejne, når vi splitter vores hænder. Hænderne ved vi aldrig helt 100% hvor de ender. For de kunne egentlig ende i din ende, når din ende er nær. Der findes sjove ting i hulebæt i to tyttebær. De sygeplejefælles var på arkeologi. De finder ting i din endetarm ved rektoskopi. Eksempler inkluderer modelbiler især. Og når man først finder en, ja så finder man flere. Og når kommer med en kigger, der er det spektakulært. Og til dit ansigt bliver vildt som en pakke med gær. Vi ved godt, at kigger de bag kan være svært. Men vær glad for, at vores kigger det kan binokulære. Hvor det ligner, du har set en engel eller et spøgelse. Når vi udsætter dig for rektal undersøgelse. Du troede, du skulle have én finger, så var der 10. Du troede, du skulle have én finger, men så har vi tid til at tale. Til det banale, uden at betale. Tak til det kommunale og det medicinale. Tid til det pindegale og de royale. Men ikke tid til kabale, når det gælder det fatale. Det er mig, der er mig, girl. Så lad mig tage dig med til the sky, girl. Lad mig give dig noget, lad mig give dig noget. Only see you fly, girl.